Hej alle sammen, Emerald Fiona her, og vi er tilbage med mere Doom Eternal. I sidste afsnit stormede vi et eller andet slot, og vi er stadig på jagt efter den samme Hell Priest. Doom Hunter Base. Mm-hmm. Skal jeg løbe op ad i toget, eller hvad? Ja, det tager jeg som et ja. Hvad, jeg har allerede low ammo, jeg lige startede. Okay, please sig, jeg ikke kommer til at være på det her tog hele banen. Okay, hvad er det her? Jeg bruger det til at springe i luften. Åh, der er flere fjender. Så. Kan vi komme videre nu? Okay, jeg skulle bruge den her til noget. Og jeg dropper bare resten af toget. Uden grund. Nej, banen slutter, når jeg dræbte Guardian, og så kommer jeg ikke til at dræbe den priest i det her afsnit. Jeg føler, at det er det, der kommer til at ske, for vi har jagtet ham her i de sidste to afsnit. De sidste to baner. Og de er allerede i gang. Kan I ikke vente, til jeg kommer op med at begynde at dræbe hinanden? Denne granat ramte ikke en skid. Okay, var det alle? Jeg tror, det var alle. Okay, hvordan i verden skal jeg komme igennem her? Slukker laserne på et tidspunkt. Åh, vent, jeg kan bare hoppe. Jeg kan bare gå under. Hvad vil jeg opgradere? Eller hvad ved jeg? Jeg tænker, det må være mikromissiler. Nu var jeg tænker over det. Kan jeg lige opgradere min super shotgun? Nej, jeg mangler en mere. Tror jeg, er det ikke? Altså, jo. Jo, det var dem. Det er runer eller... Nej. Er det suit? Ja, har jeg råd til... Ja, scatter grenades. Det tænker jeg nok ved, at... Den vil nok være god. Hvis jeg faktisk rammer... Hvis jeg kan ramme mine granater, så vil den være rigtig god. Godt så. Og pinkies. Det er stadig bagsiden, okay. Its tail is the weak spot. Okay, pinky lige her. Okay, jeg har ingen idé om, hvad de her achievements, jeg får, er. Pink. Den pinky, den charger bare lige igennem mig. Incoming missile. Granat!
Ja, prøv at se det der perfekt cluster. Hvor mange har lige tænkt sig at spawne? Har jeg shotgun ammo? Nej. Må jeg skaffe mig noget? Okay, mastermind, kom her. Den er 12 ud af 25. Jeg får brug for liv. Jeg vil ikke herop, men okay, fair nok. Jeg vil sige, det her spil er meget mere intens end det tidligere Doom. Det siger jeg gerne. Ej, så meget var det lige tænkt mig, at jeg kastede i hovedet på mig. Jeg kom lige i tanke om der, at jeg havde den her heat tank bygget helt op. Den bør være værd at huske på. Done weapon point. Lad mig opgradere den super shotgun så helt op, bare fordi det er... Hvorfor ikke? Kill demons using meat hook. Jeg ved ikke, hvordan jeg kan dræbe dem med meat hook, men det finder jeg vel ud af. Et skud. Hvilket ikke er nok til at skyde den åbenbart. Det er en double barrel, men begge skal være lat, før du kan bruge dem. Det giver sig selv. Okay, hvordan dræber jeg med mit hook? Ikke sådan. Okay, det er bare okay, jeg skal bare bruge den og så dræbe dem. Okay, så. Det bør ikke være så svært så. Det må nok tage lidt tid, men jeg tænker ikke, det bliver voldsomt svært. Okay, derhen. Lad mig lige tage den der først. Ammo helt op. Jeg tænker, jeg skal opgradere mit ammo som det næste. Inden i, og vent, jeg kan ikke se her, de der krystalting der. Use the automap station, find a collectible album. Okay, måske bør... Nej, jeg gemmer det til min fritid. It was
was not easy to find an opponent worthy of the seal. But I think you will be impressed. Du lover stærke ting, vil jeg sige. Se om han kan deliver. En tank. Det ser interessant ud, men er det værdigt? Det er det der spørgsmål. Er det værdigt for min tid? Okay, den her dør. What? Okay, jeg hang fast i den åbenbart. Så parkour? Eller hvad? Ja. Jeg tænker, de kunne også bare lade være med at køre dem deroppe, og så ville jeg være stuck derhen, så ville jeg ikke kunne komme videre. Okay, er det så Big Boss herinde, eller hvad? Nej. Åh, du kommer langt, Pinky. Hvordan kom den helt derhen, uden at jeg lagde mærke til det, tænker jeg? Okay, det ligner dernede, der er en arena ting. Og jeg kan se en krystal. Hvordan kommer jeg ind? Jeg springer nok rundt, kommer dernede, og så går jeg op, og så ind i arenaen. Okay, bossen synes, at være dernede. Men gik jeg forbi en krystal før? No. Måske bør jeg gå tilbage for at få... Jeg går tilbage. Hvis jeg kan, jeg prøver at se, om jeg går tilbage, fordi krystallerne... De vil faktisk hjælpe mig, i modsætning til nogle af de andre collectibles. Jeg tror allerede, jeg kan sige, at jeg nok ikke, højst sandsynligt ikke kommer tilbage dertil. Ikke den vej fra i hvert fald. Det ligner måske, at jeg kan hoppe ned herfra eller noget. Men jeg tænker på et tidspunkt efter den her optagelsessession, så går jeg tilbage til de tidligere baner og samler de ting jeg kan, bare for at få ting der vil hjælpe mig senere hen. Så jeg tager den nok en... Jeg tænker at jeg stopper min session efter det her afsnit. Jeg tror jeg filmede i sådan 4 timer i streg eller sådan noget. Så får jeg brug for en pause. Derefter kan jeg bare i min fritid lige bare tage de sidste ting jeg missede her. Whoops. Hey, kom tilbage. Bitch. Okay, jeg tager super shotgun for good luck. Oh, what the f... Okay, jeg spilder al mit liv på det her. Alt. Sådan der. Det skulle ikke have taget så lang tid, som det gjorde. Hvor skal jeg hen? Derover eller hvad? Godt så. Se, de giver mig op til en kamp lige her. Hæ? Hvor en klostergranat. Oh, I er nye. Oh, nej, jeg vil ikke bruge motorsav. Jeg vil trykke forkert knap. Jeg vil skifte over til min frysgranat.
Sådan der. De dropper så meget armor, dem der. Alligevel har jeg allerede brugt det hele. Okay, han døde. Super. Jeg håber ikke, der er ting rundt omkring, men så er det ikke sådan ud. Super. Der er en secret helt derovre. Okay, jeg skal, okay, jeg kan se, hvad jeg skal. Jeg skal stort set bare blive på dem. Nå, folk, jeg glemte den. Glem det. Og det var en rune, ikke en krystal. Okay. Hvad vil jeg have? Hvad vil hjælpe mig? Jeg tænker måske den her. Fordi hvis jeg forstår det rigtigt, som den siger. Jo flere fjender jeg dræber, der er ild i, så hvis jeg bruger min flammekaster. Jo hurtigere vil jeg få den igen. Og det samme med granater. Hvis jeg dræber flere med mine granater, så kan jeg hurtigere få mine granater igen. Jeg tror det er sådan der. Kan jeg opgradere de her runer, eller hvad? Har jeg sådan nogle challenges også? Jeg ved det ikke. Jeg tror ikke, jeg har tjekket det endnu, faktisk. Om jeg har sådan nogle opgraderings til det. Nej. Nej, det har jeg faktisk ikke. Ellers så kan jeg bare virkelig ikke finde det. Godt, så hvad skal jeg herfra? Okay, jeg ser... Nej, jeg tror ikke, jeg ramte den, nej. Åh, gud. Ja. Nej! Jeg hoppede direkte ind i den. Okay, der er ingen time limit, okay, så... Jeg tror, jeg skulle være hurtigere eller noget. Okay, de der klemmer sammen. Ud, og så sådan der. Noget, jeg synes nok, jeg kunne høre en kamp. Okay. Okay, gennem der. Hvis jeg kan... komme ned og få den der. Så tænker jeg, at jeg vil gøre det her bagefter, så cutter jeg bare og kører hele vejen rundt igen. Måske burde jeg spare mit ammo egentlig, i stedet for at gøre de her challenges. Forkert. Oh, what? Come on. Det snyder, når de bygger vægge for mig. Okay, han skal dø som den første, så. Nu har jeg brugt alle mit ammo til den her kamp. Oh. Okay, jeg går så ud fra, at jeg ikke kan komme nedenunder. Okay, så behøver jeg ikke tænke på det. Okay, så var ham der, som han sagde, ville være værdig for mig. Hvordan kommer jeg over her? Kan jeg hele vejen derover?
gerade Timing mit Lasern ist, er. Oh, er kann faktisch. Imponierende. Au. Oh. Jesus Christ! Go away, go away. Okay, there is one revenant to be. God, if I think if I struggle so much with just them here, how do I gamefare him there, som skal være en boss? Det bliver et spørgsmål. Er det her noget? Okay, vi må vel bare se, hvordan det går. Åh, oh, her kommer han. Åh, oh, det er kister, dem der. Selvfølgelig. Han er død. Ikke sige, jeg skal hoppe ind i den der kiste, for at kom videre eller noget. Oh. Hæ? Oh, hvordan har åbnet døren? Altså, en lille smule ammo og noget skjold. Det er bedre end ingenting, tænker jeg. Hvor skal jeg hen? Åh, oh, ikke sige alt det her bare var en sig. Åh, oh, jeg skal hoppe ned. Okay. Og oh, en cheat code. Åh, oh, jeg tænkte, men min, hvad var min challenge? Music? Jo, albumme. Jeg har nok allerede misset den. Nå, men det her der skal... Hvad? Skal ned, eller hvad? Hele vejen ned? Ja. Så sådan ud. Jeg håber ikke, det er bare secret. Håber jeg virkelig ikke. En portal, godt så. Er der ammo rundt omkring? Jeg ville værdsætte det, hvis der var. Men det ser ikke sådan ud. Førte den var bare op igen. Ja, det gjorde det. Ja, det gjorde det. Okay, jeg kan vel godt booste den. Der er så meget tilbage i det her. Der er så meget tilbage i den her bane. Okay, jeg kommer vel herover, ned, og så igennem, og så er arenaen der. Og det er der, jeg kæmper mod monsteret. Og ikke Hellpriesten. Men jeg tænker, hvorfor jagter jeg dem? Det er sådan... Hvad er det? Jeg har ingen idé med det der, det er jeg faktisk. Men det er bare, jeg vil gerne vide, hvorfor jeg gør de her ting, fordi spillet har ikke fortalt mig, hvorfor jeg gør noget af det her. Skal jeg rundt og tage det? Det er vel bare... Er det et datacard, eller hvad? Jeg har ingen idé. Jeg kunne faktisk, hvis det var. Jeg købte nogle af de her exploration ting. Den er vel bare kun vise, hvor, hvad tingene er, men ikke hvor de er.
Larger radius kunne vel være god. Og så hvis jeg blander de her to sammen, så vil jeg kunne se, hvor alle tingene er henne. Tænker jeg faktisk, at gøre. Jeg tænker, det er den vej, jeg tænker, jeg kører med mine opgraderinger nu. Det, jo, nu kan jeg se, der er mange ting derhenne. Nu kan jeg se alle de ting, som jeg har misset. Alle de ting, jeg har misset. Jeg har faktisk ikke misset så voldsomt meget, men... Okay, jeg gør det, jeg gør det. Lidt udfordring skal der jo være. Udforskning hedder det. Der er de her one-ups, tænker jeg også vil hjælpe. Krystal, se, jeg sagde, det var en god idé. Okay, vil jeg have loot-magnetene? Ekstra armor. Ja. Ja, jeg vil have loot-magnet. Godt, og hvad er det så, der er heroppe? Fjender. Sentinel battery. Var der var en ting mere, jo. Oh, red keycard. Skur den her vej, eller hvad? Måske skur den her vej. Kan jeg boost hele vejen derover? Ja. Måske skur den vej alligevel. Was it not the snail who brought the demons to us? The corn maker has you to thank for the gift of urgent energy. It is you who are responsible for your people's suffering. Det var Hayden, der gjorde det. Samuel Hayden, det var ikke mig. Jeg sov, mens de udviklede alle de ting, der er. Oh my god. Han skal dø. Han skal dø som en af de første. Okay, jeg må lige passe på mig selv. Oh my god, jeg mistede alt mit armor allerede. Måske spiller jeg det på en for høj sværhedsgrad, og så skulle jeg have taget den laveste. Det er lidt for hektisk for mig, vil jeg sige. Jamen, jeg er også dum, jeg glemmer, at jeg har flammekaster, der giver mig armor. Jeg tænker, det der skal ned på et eller andet tidspunkt. Kan jeg gøre noget med den her? Nej. Han er også ny, ham der. Prowler. Okay, jeg kunne ikke se, hvad han der gjorde ham så speciel, men... Jeg har en tendens til at miste ting. Jeg må bare sige det på den måde. Jeg dræbte ham stort set også lige med det samme, så... Det var ikke rigtig fair for ham. Ikke sådan nogle wave-ting her. Endnu en prowler. Jeg går ud fra, der er en bag mig også. Nej, jeg var ikke en prowler. Det havde været.
Åh, oh, det er vel bossen, der kommer her. Ja, der har vi ham. Eller, de skal lige samle ham, venner. Og det er, de prepper ham. De prepper ham til mig. Langsomt, mens jeg går igennem alt det her. Jeg føler stadig en dropper ned nu her om lidt. Der er en secret under mig. Jeg kommer derned lige, hvad det ser ud til. Locked. Åh, jeg skal hele vejen derover. Hvordan åbner den her dør? Okay, er det, den, er det her den vej, jeg skal så? Nej, det ser ikke sådan ud. Der er én ting deroppe. Jeg ønsker, jeg havde den, så jeg kunne se, hvad det var. For hvis jeg kunne se, der var noget brugbart, så tænker jeg nok, jeg ville prøve at tage den. Men altså, som jeg ikke ved, hvad det er, tænker jeg ikke, at det er nødvendigt. Okay, tak for... Var det her overhovedet nødvendigt at komme herhen? Skal jeg den der vej? Nu siger den, jeg skal ovenpå. Jeg føler, jeg kommer ovenpå ved at gå den her vej rundt. Ja. Højst sandsynligt. Hvor skal jeg hen herfra? Og lige der. Åh, det er bare en token. Hey, så jeg kan bruge den til at se, hvad tingene er. Ro på. Nej, kom. Åh, jeg vil dræbe ham der. Så må du bare blive mit glory kid i stedet for. Åh, jeg har intet liv overhovedet. Sådan her, giv mig den token. Skulle jeg den her vej? Wow! Undskyld mig. Jeg vidste ikke, at jeg kunne teleportere på den måde. Jeg flyver bare direkte over på væggen. Okay, shoot. Reveal all progression items. Jeg håber, det er sådan, jeg også vil kunne se på mappet, hvad de forskellige ting er. Nej, det kan jeg ikke. Piss. Nå, det var speed af en opgradering. Okay så. Og det er vel bare en hurtigere måde at komme tilbage på. Jeg går ikke ud fra, at jeg skal op der. Nej, det skal jeg ikke. Au. Kan jeg hoppe hele vejen over? Finder vi vel ud af? Nej, det kan jeg ikke. Au. Nu kan jeg. Sådan der. Så er han ved at være klar til mig. Nok ikke. Nok ikke. Nej, jeg prøver at se. De vil ikke lade mig kæmpe mod ham endnu. Okay, så jeg bør kunne gå under her på en måde. På en måde... Åbne den her. Er der håndtag et sted? Jeg vil lige se om jeg kan... Hvis det er, så ved jeg ikke, hvordan man gør. Men det kunne godt ligne et sted, der skulle være et håndtag, der ville åbne den dør. Welcome, Slayer. Jamen tak. Dræber de der mig, eller hvad? Nej.
Okay. Okay, jeg føler, jeg kommer ind til... Jo, det ligner en boss arena derinde. Og her kommer han. I thought you would appreciate the sentry I chose. The great Agadon hunters from the Telos realm. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Created to hunt only the Slayer and his night sentinels during the unholy crusades. Some improvements on their design have been made. Enjoy what is undoubtedly my finest work. Oh nej, kan flyve. Oh, det kan han. God damn it. Han har et skjold. Fuck, der spiller højt. Og oh, ja, tak for at give mig det lige, når han skyder på mig. Weak spot. The Doom Hunter is a super heavy demon that specializes in long range lock on rockets. Its shields and sled are weak points. Hvorfor er skjoldet et weak points? Destroy the shield with the plasma rifle to briefly disable it. Destroy the sled to permanently disable its projectiles, shield and missile. Okay, ja. Jamen prøv at se, jeg er allerede ved at dø nu, fordi jeg tog så meget skade i den introduktion. Hvorfor er I her har også... Jeg tror det var one on one det her. Okay, plasma. Plasma. Plasma, det er plasma. Åh, den er bygget heat up. Derfor. Okay, jeg skal væk. Jeg skal have noget armor. Fik jeg... Jeg tror ikke, jeg fik udlagt dens slet der, eller hvad end det hedder. Hvordan man udtaler det. Okay, men bare prøv igen. Og nu dør jeg, nu dør jeg. Nej, det var ikke ham, jeg ville slå! Ja. Jeg bliver fedt med at glemme, at jeg har granater. Åh, oh, jeg har ikke mere ammo, selvfølgelig. Okay, kom her du, kom her du. Sådan der, perfekt. Det var første wave. Oh. Mit liv er critical. Ish. Hvordan kommer de der? Åh, oh, gør så meget skade. Åh, oh, fuck, fuck dig. Oh. Please, er der ved slutningen. Oh, yes. Okay, jeg døde en gang. Jeg mistede en one-up, men... Jeg gjorde det. Vent.
Doomslayer, er du seriøs? Du har bare tænkt at hoppe direkte ned i det her hul. Der er noget dernede, kan jeg se, mand. Hvorfor vil du hoppe ned i det hul? Hvorfor? Okay, lad os bare gøre det. Geronimo, I guess. Ej, to mere, come on! Okay. Det, hvis, som jeg altid har sagt, hvis noget er for godt til at være sandt, så er det for godt til at være sandt. En var let. Okay. Det var en health bar. Ja, yeah, ja. Yeah. Jeg har brug for liv. Okay, så. Okay, jeg ved at have dræbt en. En. Kom her. Sådan der. Præcis samme animation, men ved du, hvad jeg tilgiver dem? Okay, jeg synes, jeg så en af dem, der laver skjold over det hele. Åh, hvad er det for en... Åh, det er det Prowlers, de gør. De teleporterer som en bitch. Ja, ham der. Du får med motorsaven, du gør. Okay. Og så, hvor er han? Hvor er han henne? Der har vi ham. Altså critical damage. Ja, yeah, sådan der. Giv mig det liv. Okay, hvor er han henne? Okay, hvad meget shotgun ammo har jeg? Intet! Det var dumt. Okay, jeg tror ikke, der er flere shotgun shells noget sted. Jeg tænker bare, vi blaster med den her. Jeg har lige dræbt ham. Jeg har lige dræbt dem. The beast. Does he not seek enhanced power? Gifts to aid him in his noble conquest. Er det mig, han snakker til, eller hvad? Silence. Fandme på tide, vi fik ham dræbt. Hvad er det? Er det sådan en teleport ting, eller hvad? Eller er det noget ligesom... Fra sådan... vi er færdige. Eller hvad? Blood Punch Upgrade Shockwave is now more powerful.
Men den her mønt har smadret noget fra ligesom græsk religion eller sådan noget. Hvor når folk døde, så puttede de sådan mønter i deres øjne, for at de kan betale bådsmanden for at komme til Olympen eller noget i den stil. Nok ikke Olympen. Jeg kan ikke helt huske, hvad det er helt præcis. Men er det noget af det samme her med, at han smider mønter på dem, han har dræbt? Okay. Vi er done med den bane. Okay, det var en kortere bane end de tidligere. Husk lov for det. Ja, men gennemførte jeg combat. Så der var ingen optional, eller hvad? Og en boss encounter tæller for 5. Fair nok. Fair nok. Chances. Jeg manglede bare music. Okay. Men ja, vi slutter vel den her bane for nu. Vores første boss. Og vi vandt den i første forsøg, selvom vi brugte den op, men det tæller stadig som samme forsøg. Men ja, hvad vi skal gøre nu, har jeg ingen idé om. Måske tager vi den tredje Hell Priest eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Nu til hvad, så finder vi ud af det næste gang. Så tak fordi I så med alle sammen. Hvis du kunne lide videoen, så giv en et like. Og hvis du ser flere videoer laver, så giv endelig et subscribe. Og så vil jeg se jer i næste afsnit af Doom Eternal, eller hvad jeg laver. Hej hej!